vindue med grebsbetjent bremse. Det åbnes ved at tage håndtaget ud i vandret og skubbe ud. Der er en ventilationsstilling i slutblænkene, der har 2 stillinger her. Og man lukker vinduet næsten til, bortset lige fra 1 cm, og så rammer man stillingen, og så er det cirka 1 cm åben. Den anden stilling er en grebsbetjent bremse. Åbn vinduet i vilkårlig stilling. Tag håndtaget ned i lodret, og så er den bremse. Dette kan ikke holde til kraftig vind. Vi lukker vinduet igen. Måden man pudser vinduerne på, det er ved at åbne vinduet her, og så kan man pudse vinduet ved siden af. Her. Vinduet er også udstyret med en friskluftventil herovre i siden, som aktiveres ved at klikke på de her 2 knapper. Og så er ventilen åben. Den lukkes igen ved at klikke på selve ventilen. Klik, klik. Så er den lukket.